Hej alle sammen, og velkommen til endnu en video her på kanalen. I dag vil jeg lige vise jer den lille by, jeg er i gang med at lave. Jeg startede med at bygge den her bro her. Nok taget mig omkring 3 til 4,5 timer. Lad os skyde på. Og jeg startede med tårnet her. Byggede henover her. Og så byggede jeg tårnet herover. Og efter jeg byggede det her tårn, hvælvingene og det her tårn. Så gik jeg så ud og begyndte at lave en sti igennem bjerget her. En trappe ned, som ser sådan her ud. Og det skal lige siges, vi er i Technic Launcher. Og vi kører i Technic Classic. Eller Tekkit Classic. Så byggede jeg ned her og ud, og så byggede jeg det her hus som det første. Så kom det her til, og det her over. Og så byggede jeg det lille skur her, eller hvad man kan kalde det. Det er meningen, at det skulle føre ind til en mine, men så er det ikke kommet. Ja. Det er sådan, hvad jeg har gang i Minecraft. Det var bare lige sådan en lille hurtig video. Jeg håber, I kan lide det. Og vi ses en anden gang. Hvis I vil subscribe, kan I gøre det nede i bunden. Mange tak. Hej hej.